Velkommen til! Ja, der skal vi spille noget. Triggered! Ja. Så der vil lave en lille verden, som der hedder. Velkommen til Triggered. Yes. 30. Og super flot. Så den her, der vil jeg lave en masse videoer om guides. Ja, yes sir. Så gør vi. For det første, som jeg vil lave en guide af i dag, det bliver simpelthen en lille EMC-maskine. Eller ikke bare en lille. Den er så også dyr, men altså. Den er altså mega smart. Helt. Lidt. Sådan. Kan vi prøve at ro fint. Det første, som vi skal have, det er sådan en relay. Og det skal være en relay MK3. Så skal I have en, kan jeg huske hvad det hedder, så må I finde den der. En collector MK3 og en diamant. Hvor har vi den? Og så må I diamond. Det skal også lidt noget dansk. Det går lige hurtigt. Det var ikke det. Og dem skal vi faktisk kunne bruge i det. Og så skal vi simpelthen bruge en dyb kondenser. Og nu tror jeg godt lige. Fuck det. Det næste som jeg gør, det er at I sætter en her. Og jeg skal simpelthen snige for at sætte en oven på den maskine. Og til allerhøjst, der skal I sætte den her. Skal I lige gøre noget sjovt her. Hold lidt der. Fejler det egentlig meget. Sådan en der skal jeg også lave. Og så skal jeg lave sådan en der. Nu har jeg ikke glemt det. Og det er en super dyr EMC-maskine. Den koster rigtig meget at lave. Det vil jeg godt tage over en måde. Den er god, og jeg får mega meget EMC af den. Jeg vil sige, at den er det værd. Så nu har jeg sådan en beta flower her. Så skal I simpelthen bare prøve at sætte jeres diamant den her. Og så vil den her maskine simpelthen bare kondense super meget diamant. Så bliver der altså lige på. Det var sådan første tutorial. Vi ses.